Da-da-da-da-da. Hej. Hvad dufter så godt? Jeg har også taget den gode parfume på. Jeg kan allerede høre, hvad så skørt det lyder. Hun skal forhåbentlig få en hyggelig aften sammen med familien Olsen. Og jeg håber, at hun ikke synes, vi tosser, når hun går herfra. Sidste ende, så kommer det jo an på, hvilket humør Hector han er i. Det er faktisk rigtigt. Købte du ikke mælk i dag, Irene? Er du ved at handle? Det var i går, jeg købte ikke mælk. Er det ikke mælk nok? Ja, så kan jeg... Nej, Milla, rolig. Altså... Jeg ved godt, at det er min Instagram, der hedder Irina the Diva. Men det er faktisk Morten the Diva. Morten, du siger bare til, hvis... Bare du ikke står i vejen, så er jeg sådan set klar. Bare jeg ikke hvad? Bare du ikke står i vejen. Nej, jeg mener bare... Mor. Jeg finder lidt håndklæder, ikke? Fordi... Det er uden alkohol, ja. Jeg skal nok selv klare det. Nej, det er fint, Milla. Vi har håndklæde issues herhjemme. Altså, det her hånd... Nej, det her det er lidt ulækkert, men det... Nej, det gør du ikke, for så kan vi vaske gulvet bagefter. Tag nu bare... Vi skal vaske gulvet bagefter. Og jeg prøver at holde dem sorteret i forhold til, hvad der er licious, hvad det er, du skal bruge, fordi du smider den på gulvet. Jeg har ikke tænkt mig at bruge et håndklæde på det der. Dem, jeg skal bruge til mit ansigt og hoved. Ja, nej, du tager ikke de nye håndklæder, Morten. De små håndklæder, så er det Hectors håndklæder. Shit, sorry. Så er der just in case håndklæder. Jamen, jeg kan slet ikke overskue det. For der kommer til at stinke af klam hud. Hun har også et skridt håndklæde. Og dem skal jeg ikke bruge i mit ansigt. Så nu, hvor det har været på gulvet, så... Jamen, ja, altså. Det, jeg vasker det. Sorry. Det er fint. Det er jo kan ske. Jeg reagerer engang på det. Åh, det gør du ikke. Nej. Nå, det gør du ikke. Skal jeg lige spole? Altså, jeg reagerer på håndklædet, men jeg reagerer ikke på det vælter ned. Der er sådan et, ja, det sker jo hele tiden. Hector er her, I er her, og jeg skal til at skære kød, og jeg kunne godt tænke mig at være alene. Så kan I ikke sidde henne ved bordet, så det virker også lidt mere roligt. Er det det, Mini? Ja. Det er det der. Flyt jer nu. Jeg ved godt, det hedder et samtalekøkken, ikke? Men lad os lade være med at have samtale ude i det køkken. Nå, jeg prøver lige for tredje gang. Søde, kære familie. Jeg skal til at skære noget kød her, så vi kan I sidde over ved bordet. Hun skal føle sig sådan behageligt her, ikke? Hun skal føle sig velkommen. Så er det nok ikke lige en familie med, der jeg har inviteret hende mest til, hvis hun skal føle, det skal være behageligt. Tak. Du er så sød i dag. Irina, det der holder ikke en meter. Okay, Irina, du tager imod Asta, og jeg holder Hector. Ja. Fordi han hører ikke efter, hvad du siger. Hej. Hallo. Hej. Velkommen. Hyggeligt at møde jer. Er vi på albu? Vi er på albu. Hun har fået første pakket til Cirkus Olsen. Velkommen. Det var sådan, jeg skulle have stået, da hun kom ind. Ikke? Velkommen. Så, og du er rigtig savlet. Jeg gik ikke i servietten. Tak. Jeg har bare ondt af hende sekundet, hun træder ind ad døren, for jeg synes, det går forfærdeligt fra starten. Tak for det.